Frederik, vi er afsted i Fri og Fro, sådan en økolandsby, og prøver at finde ud af, hvordan det fungerer i sådan en forpligtende fællesskab. Tror du, at det er et billede på fremtidens bæredygtighed, eller vil du knytte et par ord til, hvad ser du som de store game changer inden for bæredygtighed? Jamen, jeg tror, at bæredygtig byggeri er jo mange ting, og vores traditionelle opfattelse af, hvad der er økologisk eller bæredygtigt, det er jo noget med noget beige ufarvet hessian og nogle virkelig korte, kolde brusebade og sluk lyset før kl. 20. Og bæredygtighed i fremtiden er jo mange flere ting. Og som vi kan se i det her økofællesskab, så er mange af byggerierne halmhuse, og de har afrundede former, og der er mange farver i douche, naturindfarvet, og det er absolut en del af bæredygtighed og bæredygtig byggeri. Altså her er der jo bygget med genbrugsmaterialer og naturlige materialer, og der er ikke noget PVC her, eller rockwool, eller noget som helst. Nej, de hader rockwool. De hader rockwool. selvom man kan jo sige, at det jo så er et materiale, som holder virkelig mange år, og så vidt jeg ved, kan genanvendes. Så det, man ser inden for meget moderne byggeri, for eksempel det, som tegnestuen 3XN med deres afdeling GXN arbejder med, det er jo moderne bæredygtige byggematerialer. Og det kan godt være, at det er et kompositmateriale af noget som, det kan være et bindemiddel som harpiks og hør, eller noget som man, når man laver nogle nye selvbærende byggematerialer af. Det kan også være nogle nye nanoteknologiske materialer, som har forskellige funktioner. Men bæredygtighed i byggeri og design er i hvert fald mere end noget genanvendt tekstil, der er sprættet op og flettet et sæde med. Der kommer nye teknologier, der gør, at vi kan bruge og genanvende mange materialer på mange nye måder. Et eksempel kan være, og det er jo ikke så nyt, men altså man har fundet ud af at lave flis, man har fundet ud af at genbruge plastflasker. Der er den stol, som hedder Nobody, som Komplot har designet, og som produceres af Hay. Den har nogle år på bagen, men det var egentlig, opgaven var egentlig at lave en stol til et fængsel. Så man skulle ikke kunne gemme ting i stolebenene, og den skulle ikke kunne larme, man skulle ikke kunne bruge den som et våben. Så de fandt ud af at lave sådan en enkelt skal stol, der har ben, sæde, ryg ud i et af genanvendte plastflasker. Så det kan være en teknologi, som er kommet inden for de sidste 10 ja. år, som man kan bruge til i møbelproduktion. Men nu er du selv arkitekt, så ja. Selvfølgelig er du interesseret i bæredygtighedsspørgsmålet. Hvad tror du med de helt almindelige boligejere? Nu er der nogle ildsjæle her, der er gået amok og flyttet ud fra Vesterbro og brugt 10 år på at lave den her landsby. Ja. Men tror du, at det er sådan noget, man får mange til? Kan man forestille sig, at er de frontløber, eller er de bare skøre? De er begge dele. Jeg tror, at man kan bruge det her som inspiration til, hvad man selv kan gøre. For eksempel er der mange her, der har solceller. Og noget, hvis der er noget, danskerne går op i, så er det økonomi. Meget mere end økologi. Så hvis du kan spare nogle penge på strøm eller på varme og på el, så er danskerne interesseret. Og der er jo de her passivhuse eller nulenergihuse, hvor du for eksempel med intelligente og gode vinduer kan lave huse, som akkumulerer energi og distribuerer varme rigtigt. Og det er vi interesseret i. Så alle de nye huse, der bliver bygget, der kommer vi til at se, at mange af dem er passivhuse, og mange af dem ikke behøver at tilføre, men måske endda producere mere el, end nødvendigt er. Og så det der med indeklima oveni helst, ikke? Så vi som mennesker trives, og det er jo noget af det fede her. Ja. Der er sådan en sommerhusstemning, man slapper helt vildt godt af, og det er bare som om, man lige har fået årets første dosis rigtig frisk luft, ikke? Ja, og det har vi jo også. Og så er der også det, at når du omgiver dig med naturmaterialer, det er jo ikke fordi, at man ikke skal bygge i naturmaterialer. Jeg tror bare ikke, at de fleste danskere kommer til at bygge halmhus, men derfor kan du godt bygge et træhus, eller et hus med store glaspartier, som, altså nu kan du få glas som partier, som isolerer bedre end en hulmur gjorde for 20 år siden. Så på den måde kan du godt bygge nogle meget attraktive, moderne huse, som stadigvæk er meget bæredygtige. Og det vi skal tænke på, når vi bygger, både privat og for virksomheder og det offentlige, det er jo, at det skal være nogle byggerier, der holder. Det er altså lidt ærgerligt at se. Ja, eller også noget, skal det være ligesom her, sådan en byggelegeplads med work in progress, og hvor de mødes en gang om ugen og siger, er der noget nyt? Ja. Og hvis der kommer noget nyt, må vi pille det gamle ned og genanvende det. Og genanvende det. Men hvis man tager sådan noget som, og nu skal man passe på
på, at man siger, at man for eksempel Kalvebod Brygge, hvor der ligger nogle byggerier, som tydeligvis ikke kommer til at stå 50 år. Der er et par enkelte, der gør, men der er altså en hel række der af byggerier, som har skulle være så billige per kvadratmeter, at man godt ved, at det kommer ikke til at holde. Hvor sådan noget som Titkenkollegiet, eller Gemini-huset, eller hvad hedder det, SEB Bank, eller ja, nogle af de byggerier, der er opført. De er fremtidssikrede. Ja, men hvor der har været et lidt større budget. Ja. Altså, det kan også blive for billigt. Og det er jo det der med ikke kun at tænke i opførelsen, men også i driften af det. Der kan jeg huske en workshop, jeg var til i en af superhospitalerne der, det der skal ligge i Hillerød, hvor de siger, at vi kan ikke tænke bæredygtighed som princip, fordi vi har kun fået budget til opførelsen, ikke til den videre drift af det. Ikke? Ja. Det er jo så gakket. Ja. Det er vores skattepenge. Ja, det kan jo ikke betale sig. Det, er jo virkelig, det kan jo virkelig ikke betale sig ikke at tænke drift ind i et nybyggeri. Ja. Men nu vil jeg sige tusind tak for dit input. Rigtig spændende.